Foråret har ladet vente på sig i år, men alligevel så slår Humlemagasinet dørene op til dette års udstilling. Det er fra Frederik den Store til kejser Wilhelm den Anden, og det fortæller historien om slægten Hohenzoller, der regerede Tyskland indtil 1918. Og i den forbindelse, så vil jeg gerne byde særlig velkommen til Christine Billerts van Emmikhoven. Christine har lovet at åbne udstillingen i år. Christine har udlånt os en kuffert, som kejser Wilhelm den Anden medbragte nogle af sine mange ejendele i, da han drog fra Tyskland til Holland i eksil. Endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Jeg håber, vi får en rigtig hyggelig eftermiddag, og skål og velkommen. Jeg vil jo også gerne sige hjertelig velkommen til Christine, fordi du har været så sød og ville åbne udstillingen. Og det er jo sådan, at vi har jo en lille artikel i et af ugebladene, og så stod der jo noget om, at vi skulle lave en udstilling om Christian den 10., og så blev jeg ringet op af Christine, og så siger hun, jeg har da faktisk noget, der har tilhørt kejser Wilhelm. Var det noget? Og det synes vi jo var fyr og flamme, så jeg tror næsten, vi kørte derned samme dag, eller i hvert fald næste dag, til Asperup, og så den her. Det er jo ikke bare sådan en lille, det er jo en stor, flot skrin, og efter sigende, så skulle kejser Wilhelm jo have haft 4 jernbanevogne fyldt med indbo, samt 59 container. Så det her er bare en lille del af det, han bragte sine flotte ting med. Og nu er det jo sådan, at vi laver den her udstilling fra Frederik den Store til kejser Wilhelm, og så siger folk jo, jamen, hvordan kan du finde på sådan noget, fordi hvad ved folk om det? Så siger jeg, det er jo fordi, de netop ikke ved noget, så kan de lære lidt. Det synes jeg jo er spændende. Men når vi laver sådan en udstilling, så er det jo noget med at finde ud af, hvor finder man nogle ting henne. Og det er jo altså svært. Så derfor har vi jo masser af spændende billeder. Vi har jo rammet over 400 billeder ind til udstillingen. Og så er jeg så heldig, jeg har jo igennem mange år gået og samlet tysk porcelæn, så nu er alle vitrinerne fyldt med det her tyske porcelæn, både fra Meissen og Königliche Porzellanmanufaktur fra Berlin og mange andre tyske firmaer, der laver alt det her spændende porcelæn. Men vi vil jo gerne høre noget, Christine har at fortælle om sin familie nede i Holland. Vi giver ord til Christine, og tak fordi du ville. Det er mig en stor glæde at være her og åbne Humlemagasinets nye udstilling fra Frederik den Store til kejser Wilhelm den Anden. For dem, der ikke ved, hvem jeg er, jeg hedder Christine Billerts van Emmikhoven, og jeg er en hollandsk kunstner. Og vi har et lille galleri i Asperup. Det er en lille landsby 10 km herfra. Det er en dejlig landsby, og det er også der, hvor vi bor. Da jeg i efteråret læste en stor artikel om Peter og Oles nye udstilling til Humlemagasinet, så tænkte jeg, vores kuffert, jeg har en kuffert, vi har en kuffert stående i vores gang, og den er fyldt med dyner og tæpper, og jeg tænkte, det er en kuffert, der tilhører kejseren, eller dengang han, ja, den tid. Og det er da helt tilfældigt, at jeg har den stående og 10 km længere på Fyn, så bliver der organiseret en udstilling, så jeg tænkte, jeg er forpligtet til at ringe, fordi det er jeg bare. Så jeg ringede til Peter og Ole, og som Peter sagde, næste dag, så havde vi en hyggelig formiddag skaffet hjemme hos os, og vi fik snakket om mange ting, og ja, det var meget hyggeligt, og så aftalte vi, at efter juleudstillingen, så vil kisten flytte et halvt år til Harndrup. Så det er der nu. Nu står den i udstillingen rigtig bag. Hvorfor står Geiflunds kuffert i Asperup? Ja, men det er fordi, jeg har fået den af min moster. For 18 år siden, så flyttede Ole og jeg til Danmark. Vi emigrerede fra det travle og trafikerede Holland til det rolige og dejlige Danmark. Og så på vej til Danmark med vores store flytteovn, så sagde min moster, om jeg ikke vil have nogen af hendes ting, blandt andet den der kiste.
fordi den var rundt, og det var lidt svært at sætte tingene ovenpå. Hun sagde, du kan bruge det til tapper og så videre. Og ja, så tænkte jeg, den vil jeg gerne tage med, fordi vi havde ikke så mange ting endnu. Og så sagde hun, men det er ikke en kiste, det er faktisk en kuffert. Det er Kajsons kuffert, ved du nok. Jeg siger nej, og så fortalte hun mig en del. Og så kunne jeg huske, at da vi var små, som en lille pige, så rendte vi rundt på hendes slot, og det er slottet Amerongen ved Utrecht. Og som små børn, og vi legede der, og det var helt hyggeligt, fordi der var plads, og der var skov og flotte haver, og vi følte os som prinser og prinsesser, når vi var dernede. Og det var blandt andet en af de ting, de har arvet efter hendes svigermor, det var så grevinden ved Benting i Amerongen. Men hvordan fik min moster fat i den kuffert? Det er nemlig, at hendes svigerfar, han var adjudanten fra kejseren, og han hed von Ilsemann. Og da kejseren med 59 togvogne flygtede fra Tyskland til det sydlige Holland, så fik han husly på slot Amerongen. Holland var dengang neutral, de var ikke med i 1. verdenskrig. Og kejseren var faktisk i familien med Wilhelmina, dronningen dengang fra Holland. Så politisk set, så kunne de ikke nægte ham adgang, og de skulle give ham husly, selvom det engelske herre gerne ville tage ham til fange. Så greven på slottet Amerongen, han gav ham husly, fordi der var en voldgrav, der var to voldgrave om slottet, og så det var meget spændende, fordi de forsøgte at kidnappe ham, men det ikke lykkedes. Ja. Og adjudanten, det er så Sigurd von Ilsemann, han skrev dagbog. Og det gjorde han i rigtig mange år. Og da kejseren, da det så blev 2. verdenskrig, så gemte han den et sted på slottet bag en mur, sådan at den ikke kunne blive brugt som propaganda i 2. verdenskrig. Og i 60'erne, så kom dagbogen frem, og så bliver den udgivet. Og jeg kan sige, at for et par år siden, så har Utrecht Universitet i samarbejde med deres PhD-studerende skrevet det lidt mere læseligt. Og den udgave, den fik jeg tilsat fra min far, og den ligger nu også i udstillingen. Til dem, der er interesseret. Den findes også på tysk. I udstillingen ligger den på hollandsk, så det bliver måske lidt svært at læse. Men ja, det er sådan, det er. Så det er derfor, min moster havde den kuffert. Ja, og jeg bliver glædelig overrasket, det vil jeg godt sige, at over Peter og Ole. Jeg synes, I er så nem at snakke med, og I er så gode til at fortælle historier. Det er meget inspirerende. Og jeg kunne også forstå fra Peter, at der organiseres en tur i sommeren til slot Amerongen. Og det kan jeg godt glæde jer til. Fordi slottet, det var rigtig gammelt, da vi var der, da jeg var en lille pige, men den er blevet solgt for 1 gulden, sådan en halv euro, til en foundation. Og de har virkelig renoveret det rigtig flot. Så det kan jeg glæde jer til. Ja. Og derfor, jeg bare sige, at jeg synes, jeg synes, det er en ære at åbne udstillingen i dag. Blandt andet fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi husker, at historierne de bliver fortalt. At folk husker, hvordan det var i 1. verdenskrig og 2. verdenskrig, og at vi fortæller det videre til vores børn og børnebørn, så at vi måske kan undgå sådan en situation igen. Ja, derfor er det for mig en glæde og en ære at åbne udstillingen. Som altid ved åbning af udstillinger synges Sigfrid Pedersens "Og når er der dejligst i Danmark". Så over til den officielle åbning.
Jamen hermed åbner jeg udstillingen. Og den kan klippe. Jeg skulle komme ind her. Står på jeres pladser. Tillykke med udstillingen. Se, jeg har jo lige fået en kæmpe stamtavle nede fra Preussen. Ja. Ah, men meget kage. Ja, men jeg kan også komme i tvivl. Og så hedder de jo det samme alle sammen. Det er det, der er det værste. Ja, ja. Ja, ja. Det er Hohenzollerns stamtavle, ja. Ja, og det er så Frækken Stores far og bedstefar. Og bedstefaren var jo den første konge. Han var ellers kurfyrste, men blev så konge af Preussen. Det, der er lidt sjovt, det er, at Frederik den Stores kone havde en søster, Juliane Marie. Hun blev som en gift med den danske konge Frederik den 5. Så Frederik den Store og Frederik den 5. var svoger. Og det er der, hvor det så det er jo lidt sjovt, ja. Og så har vi det. Det er lidt sjovt, fordi Christian den 10. og kronprins Wilhelm i Tyskland, de var også svoger. Så vi har to gange svoger, helt fra starten og så på slutningen. Det er da også lidt sjovt. Ja. Så sent som i går, der fik jeg spot på Frækken Store som ung, fordi han var lidt mørk. Og så sagde han, vi er altså nødt til at have et spot sat op, så elektrikeren kom i går og fik det lavet. Det ser helt anderledes. Og et flag har vi fået sendt fra, det er jo prins Georg Friedrich von Preussen, som også har en butik, der hedder Preussen Shop. Og der kan man købe alle sådan nogle små byster af dronning Louise og dem alle sammen, og netop deres gamle preussiske kongeflag. Herover har vi den store rejseskrin, eller kuffert, eller hvad vi skal kalde det. Den er pæn i farve også, synes jeg. Det er sådan, ja. Sådan skal man... Den passer faktisk lige til møblerne også. Det matcher det hele. Ja. Den er faktisk større, end den står hjemme hos os. Så er den bare en del. Ja, men det er klart. Nu får den lidt luft også.